COS, it's all about your hair. Firmaet COS, drevet og ejet af Frank Sehested siden 1999. Frank har arbejdet i frisørbranchen siden 1991. COS har i dag en stab på 8 medarbejdere, som alle har været tilknyttet frisørbranchen i mange år. Balmain Paris, verdens største hair extension firma, som udspringer fra det anerkendte modehus Balmain Paris. Parlux er firmaet, der hver dag sætter nye standarder for, hvad en professionel frisør kræver i dag inden for føntørrer og elartikler. Matsuzani sakse, japanske håndlavede sakse, der udskiller sig med sin unikke præcision og derved skaber unikke resultater. I COS har vi en målsætning om hele tiden at præsentere vores nordiske kunder for verdens bedste hårplejeprodukter, som alle har salon-eksklusivitet til professionelle frisører. COS har i dag eksklusivitet på brand, da alle er de bedste på deres felt. Alpha Puff Milano. Alpha Puff er en af verdens største producenter af professionelle kosmetiske produkter med destinationer i 102 lande. Evolution of the Color. Verdens patent 3D refleksion color. Juice Hair Care Perfected. Sidste skud på stammen. Udviklet med viden og inspiration fra Australien. Yongfeng Hair. OMC-godkendte konkurrence- og træningshoveder, som er udviklet i samarbejde med de danske uddannelsesinstitutioner. Principper, forventninger og resultater. COS, it's all about your hair.